Hej. Kom ind. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg har det ikke så godt. Hvad er der galt? Jeg er forkølet. Har du feber? Ja, lidt feber. Hvor længe? I 4 dage. Har du hoste? Ja, jeg hoster. Har du ondt i halsen? Ja, meget. Har du hovedpine? Ja, lidt. Er du meget træt? Ja, jeg er meget træt. Kan du spise? Ikke så meget. Kan du drikke? Ja, men jeg glemmer det. Okay. Lad mig tjekke dig. Okay. Jeg måler din temperatur. Det er 38,2. Åbn munden. Sig. Ah. Ah. Træk vejret dybt ind. Okay. Det lyder som en forkølelse. Så det er ikke farligt? Nej, det er ikke farligt. Du skal hvile dig. Drik meget vand og te. Tag Panodil ved feber. Hvor tit? Følg pakken. Må jeg gå på arbejde? Nej, bliv hjemme i 2 dage. Kan jeg få en sygemelding? Ja, selvfølgelig. Hvor mange dage? 2 dage, tak. Okay. Her er den. Tak. Ring igen, hvis det bliver værre. Det gør jeg. God bedring. Hej. Hej.